Der vil nok være enkelte kvikke hoveder. Ja, jeg sagde enkelte. Der sidder og tænker, Frank, det der med de 10 minutter, det holder ikke med de der pauser, Frank. Du, din plan, den skrider, og det går slet ikke. Jo, det går, fordi det er faktisk sådan, at der er en pause på en halv time midt i det hele. Det vil så sige, det er da ikke længere. Men hver gang det går, så klipper jeg bare i den der pause, og jeg synes, det hele, det går fantastisk derudad. Er I klar, drenger og piger? Sådan, byd velkommen til Blue Carina and the Texas KingBee.